Hej venner. Velkommen til Anholt Strand. I dag der skal vi lære at pille det her kogte tæskekrabber. Den her, den hedder Abdul. Den har jeg selv kogt, og nu skal jeg vise dig, hvordan vi piller den. Både her i kløerne, men også inde i kroppen. Lad os komme i gang. Abdul her, han har to klør. Dem tager vi lige og river af til at starte med. Og dem her, dem kan du selvfølgelig købe, som det er. Det betyder, at du kan købe kløerne for sig, og du kan også købe den hele tæskekrabber. Det der er med det er, at når du køber selve kløerne, så ryger resten af dyret tilbage i havets bund. Og det er altså lidt synd, når 70% af kødet sidder her i, for du ender med at betale for hele lortet, selvom du kun køber kløerne. Fordi når først din tæskekrabbe den bliver fanget, så skal den jo sælges. Om du så vil købe det her eller hele, så ændrer det ikke på prisen. For fiskeren, han er altså ude og bruge det samme mængde energi og arbejdskraft på at tage en hel krabbe op. Derfor så er det mere klogt, mere miljøvenligt og mere humant at købe hele dyr og bruge det hele, nu når man alligevel har købt den. Så næste gang du går ned i fiskehandleren, så spørger du efter hele tæskekrabber og ikke kun kløer. Kløerne her, de er meget nemme at pille. De har en hård skal, som du kan se her. Og dem skal vi knække. Og du behøver faktisk ikke at bruge særlig mange kræfter for at knække den. Hvis du bare sætter det på din hånd og tager bagenden af en almindelig kniv, så kan du bare lige give det et par sådan her. Hvis det er, at du knuser det for hårdt, hvis det er, at du knuser benene for meget, så bliver det altså bøvlet med små ben i selve krabbekødet. Derfor små gentle touch, og imens du skal ikke presse din krabbeklø. Du skal bare lige holde den lidt, og så bare give den, sådan så alt det stød, der kommer fra din kniv, det rammer direkte i benet og ikke i din hånd. Det er lidt fysik, der er i spil her, men jeg håber og regner med, at du har en folkeskolens afgangseksamen, og du måske også har haft et par timers fysik. Vi tager stille og roligt og åbner krabbekloen op her. Der var den ene. Og så tager vi lige og fjerner det små ben her. Som du kan se, så kommer det i rimelig store brud, og det er det, vi helst skal have, så vi ikke skal til at stå og plukke. Sådan. Og så ser vi lige sådan der. Så det her, det er krabbeklon. Kødet i det her tæskekrabber, i kloene er det hvid, inde i kroppen er det brune. Som du kan se, så er det sådan nogle små lameller, det består af. Det er super aromatisk, sindssygt søde. Det er ikke altid, man kan få klon ud på den her måde. Nogle gange så går det i stykker, så skal man altså bruge sådan en device her, som er til at lige gå ind og tage det. Man kan også bruge en spidskniv til at gøre det samme formål. Du bør jo ikke skal have sådan en her. Så herinde, der ligger der også en ben, som vi lige hiver ud. Så var der den første krabbeklo. Og det her proces, prøv at se her, den her, så det er en skældyrskaffel her, har du sikkert set i forskellige genbrugsbutikker. Den bruger man til, at når der er sådan, at det her kødrester, så kan man lige komme ind og skrabe kødet af. Sådan. Altså det er lidt pillearbejde det her, men det er virkelig det hele værd. Man kan også bruge fingrene. Lige en anden ting er, lad være med at knække krabbekløerne over de kødbeholder, I har. Det er lidt dumt. Det er sådan dobbelt arbejde, så derfor så lige gør det på siden. Så tager vi lige der, og med den her gaffelside, der kan man også bruge til at komme ind og trække kødet op her. Det du skal være særlig opmærksom på er, når du knækker din krabbeklør, eller resten af krabben, så er der jo noget ben, som selvfølgelig knækker og laver nogle brud, der kan være skarpe. Så det jeg vil foreslå dig, det er, når det er, du lægger kræfter i det, lad være med at sådan jog alt, hvad du kan med dine kræfter. Gør det stille og roligt. Lad brudene komme naturligt. På den måde, så knækker det stille og roligt af, og der hvor den ikke kan knække, brug en gaffel eller en ske til at ligesom komme ind i kødet med. For fleste skader, det sker, når man hammer al sin power i det, og så knækker det, så der er en spids, der ryger ind i ens finger. Og det er faktisk ret farligt, når man arbejder med skaldyr, så er der altså tit ulykker, der sker, både i professionelle køkkener, men også der står i deres egen køkken. Altså alle dem, der har åbnet en østers, ved udmærket godt. Dermed, når selve produktet er organisk, så ved du ikke, hvor den er tynd, og hvor den er tyk, og hvor den går i stykker hen. Prøv at se her. Nu er vi kommet til den sidste led, og det er altså noget flot kød, den her krabbe, den har. Så tager jeg lige og skraber det sidste af her. Det er sådan her, man ordner krabbekloen. Den anden klo er nøjagtigt det samme. Der er det her tre led, man åbner og piller kødet fra. Nu synes jeg, vi skal kigge på det, der er mere spændende, nemlig selve krabbens krop. Vi tager lige benene af. Dem er der også kød i. Dem skal vi også pille. Sådan. Prøv at se her. Det her, det er selve krabbens krop.
Her åbner jeg og bryder det her hælstykke af, eller klap, hvad man nu skal kalde det. Så herover der er der sådan to, det her, hvor forbindene sidder. Det er sådan en naturlig håndtag på krabben, hvor man lige stikker sin finger ned. Og så kan man trække sådan her. Så kan man lige trække undervognen af overvognen. Og herinde, dem her, dem kan man ikke spise. Det her dimsedutter, der hænger her. Men det her, det tager vi. Og de råd, der er her, de er rovnen og... Altså, det er lidt ligesom inde i en hummerhoved. Der sidder lidt sjovt og ballad hernede, og de tager vi altså bare. Det er fantastisk. Specielt hvis du skal lave pasta eller lave en rørt krabbesalat, så er det altså guf, der sidder her. Herinde i overvognen, der er det altså lige at fjerne det her ben og lidt rester. Så går vi ind fra siden herinde, og så trækker vi hele muligvitten. Prøv lige at se alt det her kød, der sidder her. Det er altså ren guf. Og vi gør det samme på den anden side. Og alt det her, det er altså spiseligt. Og jeg lover dig for, at når du først har rørt det i en salat, så kan du ikke se det. Og det smager fantastisk. Der er nemlig nogle mennesker, der har det med, fordi kødet er brunt og ikke hvidt. Så har de en idé om, at det ikke er fint. Men altså, det er sådan noget bullshit. Det smager fantastisk, og det er krabbens kød. Den er bare brun. Altså, vi skal ikke lave racisme, når det handler om krabbekød. Okay, lad os bare holde det til mennesker. Så når... Nej, heller ikke der. Men der er altså ikke noget dårligt i krabbens kød, om den er brun eller den er hvid. Så det jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil lige tage og fjerne de rester, der nu eventuelt kan være. Skallen her, den kan man altså bruge til at servere sin krabbesalat i, eller sin pasta, eller hvad man nu skal lave med det. Eller bare krabbe kød med en skive citron på siden, og en lille smule svigermors yndlingsdressing og lidt ristet brød. Den er super dekorativt. Den er også flot, hvis man bare lægger den ved siden af bordet eller tallerkenen. Så ikke smid den ud. Brug den gerne. Så bliver krabben mere glad, tror jeg. Eller, den er jo død. Det her, det er så det, der sidder inde i krabben. Altså, det er så det, vi har pillet af herfra. Inde i den, så er der det her flapper her. Dem fjerner jeg lige en gang. Det er ikke spiselige. Eller, man kan også spise det, hvis man er sulten nok, men det vil jeg ikke anbefale. Så herinde, der skal vi tage og åbne den. Vi skal bruge den her inde i midten. Jeg vil anbefale, at du tager din undervogn her, så munden er her. Hernede er der sådan en lille hak, hvor du bare lige sætter kniven, og så jogger du den bare lige ned der. Og så kan du nemlig åbne krabbens undervogn her. Det vi gør her, det er, at vi går ind i alle de her båser her. De er altså fyldt med det lækreste og det fineste hvide krabbekød. Tænk på alt det her, det går man altså glip af, når man køber kun kløer. Prøv at se, de her store, flotte lameller her. Dem tager vi ind, og så skraber vi dem lige op en gang. Prøv lige at se. Altså, der er sygt meget kød i den. Sidste år, der tog jeg et par krabber og målte, hvor meget kød der var i kløerne kontra kroppen. Det var altså kun 30% af krabbens kød, der lå i selve kløerne. Resten, de sad altså på kroppen. Og det er altså lidt jumbo-lumbo at ikke bruge alt. Herinde, der er det altså bare at finde det her huller. Det er meget, meget, meget simpelt. Du går bare ind. Og så trækker du op med den her gaffel her. Altså det her med at pille krabber, det er en hyggeting. Det vi gør her på Anholt, som en tradition fra min svigerfamilie, det er, at vi køber hele krabber, så koger vi den, og så sidder vi ude og piller krabber sammen og spiser og laver mader. Og min svigermor, hun laver sådan en rigtig legendarisk krabbedressing, vi nok også kommer til at lave på et tidspunkt her på kanalen. Og så sidder man bare og hygger sig med en lille kølig glas vin, eller et eller andet lille alkoholfri cocktail, hvad man nu har lyst til. Altså, øl er også rigtig godt til krabbekød. Krabbekød har en vanvittig smuk sødme. Jamen, de kan ikke engang sammenlignes med noget andet, for teksturen på kødet samt smagen er så unikt. Det er så smagsfuldt. Det er så sødt, at det nærmeste faktisk er som dessert. Det er jo ikke for sjovt, man kalder det hævets frugt. Alt det her snask. Det ryger altså bare med ned. Det er altså bare momsilibab. 6 huller. Og alle huller er fyldt med krabbekød. Det handler bare om at være grundig. Og det handler om at bare lige give sig tid til at trappe den ud. Prøv at se her. Der er så meget kød i sådan en krabbe her. Der er så meget god kød, som du går glip af, når du køber kun krabbekløer. Og så er hele taskekrabber ikke, det koster ikke en skid. Som sagt, så får du 70% mere kød for det samme beløb. Det er hvad jeg kalder på godt jysk et godt tilbud. Sådan, prøv at se her. Nu er det her huller mere eller mindre tømt, og man kan se igennem, at det er tømt, og der er ikke rigtig noget, jeg kan komme til. Sådan en taskekrabbe, den stopper selvfølgelig ikke med at give. Den er en gave, der bliver ved med at give. Resterne herfra,
det kan du tage og koge krabbebisk på. Du gør nøjagtigt det samme, som når du koger en jomfruhummerbisk, bare med krabbekød. Det smager fantastisk. Og så har du til en lille suppe, du kan lave en lille crab cake, eller du kan, ja, kød kan du bruge til alt muligt. Men ja, lad være med at smide skallerne ud, dem kan man altså også koge fond på. Så det er en fantastisk dyr at købe hele, så jeg forstår ikke, hvorfor man har en idé om, at det kun er krabbekulør, der er spiseligt. Så har vi det her ben her. Dem kan I se, der er en stort lade, en mindre og en lille bitte i. Starter lige her. Lige trækker det ud. Så tager vi, og det her gaflen er fantastisk. Så tager vi gaflen her, og så går vi ind og trækker kød ud. Prøv at se, hvor meget der er derinde. Altså, det er simpelthen fyldt med kød alle steder. Og så er det her ikke engang en løgn. Min svigerfar, han er faktisk anholdt krabbepillingsmester. Han er utrolig hurtig til at pille en krabbe. Han kan faktisk kigge på den og sige, pil! Og så bliver den pillet. Han er super god til det. Han er i hvert fald grundig. Han er meget grundig, men det kan man lige så godt være. Man kan lige så godt være grundig, når man piller en krabbe. Prøv at se her. Det er lidt flæk her. Der kommer der også lidt ud. Altså, der er jo kød alle steder, så man skal bare pille dem ud. Og det her, det er en halv krabbe, vi har med at gøre endnu. Prøv lige at kigge. Altså, er det ikke sindssygt? Det er kun halvdelen af kroppen og en klo, det her, det er kommet ud af. Så der er altså utrolig meget kød og utrolig meget smag i sådan en krabbe, som ikke må gå til spil. Sådan. Alle resterne for en krabbe, det kan du bruge til at koge funk på, så skal du ikke smide ud. Prøv lige at se det her kød her. Hvor er det smukt. Det er fyldt. Prøv lige at se. Fyldt med det smukkeste hvidt kød. Hvor kalder man det her for brun kød? Det var kridhvidt jo. Så er vi altså ved at være i vejens ende for den her krabbe. Og prøv lige at se hernede, hvor meget kød der er. Det er altså ud af én tæskekrabbe, alt det kød her. Hvis vi kun havde købt kløerne, så var det altså, at vi havde haft det her kød. Og det her, det havde været smidt tilbage i havet igen. Og det synes jeg er simpelthen ærgerligt. Så derfor køb hele tæskekrabber. Der sker mange ting i mit liv, hvor der kommer sådan nogle åbenbaringer. Jeg har lige opdaget noget benbrydende sindssygt med krabbepidling. Og det vil jeg altså lige gerne vise dig. Kan I huske det, hvor vi flækkede undervognen i to, og så var inde i alle de der små huller? Jeg har kraftigt med at fundet ud af, hvordan man gør det endnu lettere. Se med. Prøv at se. Vi river lige den her hale af. Så tager vi klone af. Og så er der det her ben. Sådan. Når vi åbner den her. Sådan her. Her i undervognen, i stedet for at vi går ind og flækker den i to, så kan vi faktisk blot fjerne det her benrester her, hvor den drejer. Dem tager vi bare lige og popper op. Prøv at se her. Det er dem her, der sådan ligesom kan bevæge sig. Det er dem, vi lige tager og popper. For de ledende har jo det her stopper for den anden led. Så der er sådan en, der er ligesom sådan en blokade for, at man kan ikke bare komme ind. Og når det er, vi er her, så er det altså bare at komme ind og trække kødet ud. Prøv at se. Det er simpelthen så smart, det her. Prøv at se, hvor meget kød der er. Og der var ikke noget imellem, når man flyttede den? Der er ingenting. Det er bare ind, og så er det bare at trække. Der er absolut... Altså, det er nærmest lettere end at ordne kløerne. Altså, jeg ved ikke, om det nogen har kendt til den her træk, men jeg har altså lige opdaget det. Masser af kød. Ja, der skete lige noget nyt der. Jeg håber, at du gør brug af min metode. Det er altså lidt lettere, end at skulle flække den midt over alt det. Det må jeg sige. Altså, jeg er bare genial nogle gange. Eller tit og ofte. Eller også, så er det også der virkelig har sovet i timen. Ja, ja. Og alle andre Nej, har mistet. Nej, jeg har sgu ikke set nogen gøre det her. Altså, hvor man, jeg har ikke set nogen rense den på den måde. De plejer altid at flække den i to. Jeg har ikke set nogen komme ind fra benen. Det er godt ved, at der er nogen, der har det. Men altså, det ændrer ikke på, at jeg her på Anholt Strand har selv opfundet det, selvom andre har opfundet det før. Tak for, at du kiggede med. Jeg håber, du har lært det, hvordan man piller tæskekrabber, og jeg håber, at du køber dem hele og piller dem selv. Det er altså ikke så besværligt, som du går og tror. Til gengæld, så går du glip af rigtig meget, hvis ikke du spiser et tæskekrabbe. For dem har vi i vores farvand, og de koster vitterligt ikke en skid. Så køb den, spis den, brug den. Man kan lave pasta ud af det, man kan lave krabbesalat, man kan bruge det til sushi, man kan bruge det til ramen, du kan bruge det til alt. Ha' det godt.